Først så vil jeg gerne fortælle lidt om, hvorfor det er, at jeg vil gå ind i det her projekt. Hvorfor det er, vi gør det her. Vi kommer ikke til at fortælle så uddybende om projektet, da vi tror, at I alle sammen har hørt om det før. Men der bliver plads til spørgsmål efterfølgende. Og ja, vi kommer til lige at samle, samle op på nogle af de ting, som der er opdateringer på. Men hvorfor er det lige, at jeg vil være med i det her? Grunden til, at jeg er med i det, det er fordi, at, at jeg ønsker simpelthen, at det, jeg har fået, evangeliet, Jesus Kristus, at det skal alle mennesker bare have fat i. Jeg har hele mit liv lært, at, at Jesus han er den eneste vej til Gud. Men alligevel så er der så få, der tror på ham, og det opstår, at det giver en konflikt ind i mit hoved, fordi jeg ser, at der er så mange, der ikke tror på Jesus, og så mange af mine venner, der ikke tror på Jesus. Og der opstår også en konflikt ind i mit hoved, når jeg ser, hvor mange kristne, som egentlig ikke tager Jesu missionsbefaling til sig. Fordi jeg tænker over, at, at når det er så vigtigt, og når det er noget, der gælder for alle mennesker, så forstår jeg ikke, hvorfor at, vi ikke har taget det mere til os. Og da jeg gik på efterskole, så blev jeg ramt af Guds nød på en helt særlig måde. Og i starten, der vidste jeg ikke, hvad det var. Jeg kunne ikke forstå det. Det kom ved, at jeg begyndte at læse Bibelen og bede. Ikke bare som sådan noget, jeg skulle, når jeg gik i seng, men noget, som jeg virkelig prioriterede midt på dagen. Gik ture, snakkede med Gud, læste min Bibel, og der oplevede jeg, at Guds nød kom ind over mig, og jeg kunne ikke forstå, hvorfor at alle andre de ikke også ville tro på Jesus. Og jeg kunne ikke forstå min efterskolekammeraters lunkenhed og ligegyldighed over for Jesus. Og det har udviklet sig, og jeg har bedt meget, og jeg har søgt Gud for, hvad jeg skal. Og jeg tror ikke, at løsningen det nødvendigvis er sådan en vækkelseskampagne her. Men det er det, vi har oplevet os lidt til i den her omgang. Og det er det, vi tror, at Gud han vil bruge. Vi er ikke i forventning til ugen på grund af projektet, eller på grund af ugen, eller vores idéer. Men vi er i forventning til projektet på grund af Gud, på grund af hans kald. Fordi at vi har oplevet, at han har givet os nogle løfter i sit ord. Og så har han givet os nogle konkrete vejledninger og, og meget kraftige pile hen imod det her projekt i sommerferien. Så derfor så tror vi på, at Gud han vil bruge det. Ja, så det er Gud, vi er i forventning til, det er ikke projektet. Og det håber vi, at det må blive stort her i aften også, Guds nød og missionsbefaling. Og vi håber, at vores by får lov til at se mere af, hvem Jesus er. Fordi at greater things are still to come in this city. Vi er måske 10% kristne i Skjern. Det er mange i Danmark. Men jeg synes ikke, det er mange, som kommer af himlen. Og det er ikke mange, som får lov til at leve livet med Gud. Og det håber jeg bare, at der er så mange flere, der kommer til at opleve. Og det er derfor, jeg gør det her. Og det håber jeg, at mange af jer vil stå med i. Og jeg siger også tak, fordi at I har vist den trofaste støtte, som mange af jer har vist indtil nu. Både som organisation, som menighed og som enkelt person. Det er fantastisk, at vi kan stå sammen på tværs af alle kirker og sige, der er noget, der er vigtigere end vores forskelle. Det er, at mennesker de skal simpelthen frelses fra helvede. Mennesker de har brug for at høre om Jesus, og det er bare vigtigere end alt andet. Så det er derfor, vi gør det her. Og ja. Philip, du har nogle opdateringer på de her teams, som der kører i 28, for at hele ugen kan komme til at køre rundt og køre. Jeg har i hvert fald lige for at afslutte den før, så en kommentar også, at der er simpelthen så mange folk, der bare lever et helt liv for at tjene penge, for at få mest muligt af det her. Han anledes busser og kom til at overhøre en samtale med en ung en, hun var 25 eller sådan noget, hvor hun bare fortalte hendes veninde i telefonen om hendes liv, om hvordan hun bare havde scoret altså virkelig mange fyre, og weekend efter weekend gik i byen og drak sig fuld. Jeg blev bare så trist at høre, fordi hun sad bare virkelig og svinede ham den sidste fyr, hun havde haft. Og det er altså også bare det liv, folk skal frelse for. Det er ikke kun evighed, men vi skal ud med folk nu. Så det er også et nyt perspektiv, at det ikke kun er en evighed, folk skal frelse til, men også bare resten af livet, fordi de har så meget mening og Jesus med. Men jeg står for teamsnet i selve ugen, og som I nok har hørt, så er der de her teams, der står herovre. 12 i alt. Cirka 12 i alt. De går
rigtig godt med Teams'ene, og vi har virkelig indtil videre har fået 32.000 i gave fra forskellige foreninger og private folk. Så skal vi lige, jeg ved ikke om, vi har ikke overblik over, hvem der har givet en gave her i aften, men ja, jeg synes. Så det er virkelig, virkelig glad for, at det er meget fedt. Vi har et mål, der cirka siger 50.000, så det er cirka, det er lidt svært mine udgifter nu. Vi ved ikke helt, hvor meget der bliver, men der omkring. Vi har fået lavet en plakat, og vi har fået lavet rigeligt af dem, så vi kan tage med hjem til jeres menigheder. Og som sagt, så er der nok af dem, så I kan godt tage tog med hjem overalt, hvor I kommer i sin kristne sammenhæng. Der står telefonnummer på alle teamledere. Jeg lige så styr på det sidste nu, så det er også bare fantastisk, at det bare falder på plads i hele. Og overvej, jeg ved ikke, om I sidder nu, jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har tænkt på at være med i selve ugen Reach City, men overvej virkelig, der er virkelig brug for alle slags kristne, selv alle slags ikke-kristne. Missionsbefalingen, det er ikke kun til dem, der føler, at de skal stå ned på gadehjernet. Det er lige så meget til dem, der skal hjælpe masse teltet op, og dem, der skal have en plakat op, og dem, der skal have under hjælp. Så der er virkelig. Der er virkelig brug for alle, også alle generationer. Og vi er også simpelthen så glade for at se, at alle generationer er her i aften. Det varmer os virkelig. Men kig på den her plakat her, tag den med. Det kommer til at ligge på udgangen. Alt i alt, så går det rigtig godt med teamsene. Vi har omkring 30 i alt. Vi håber på 60. Det vil jo være ærgerligt, hvis vi skulle stå til at give det videre, og folk bare ringer ind for at få hjælp til gratis arbejde. Og så skulle sige, at der ikke er nok kristne. Det vil være ærgerligt. Og når jeg kan se, at jeg sidder sådan en forsamling her, når vi har så mange, som Sebastian har snakket om kristne i byen, så håber jeg, så må det kunne lade sig gøre, at vi også skal samle en skare, som vi ikke kommer til at sige nej til folk, når vi spørger om hjælp. Og bed for projektet, det er næsten det vigtigste. Jeg ved ikke, hvor mange af jer der er på Facebook, men der er kommet også en opdatering, hvor at altså, vi skal sige, det er ligesom minearbejde. Der skal gøres mega meget forarbejde. Der skal graves huller og afspændes, og det hele skal tegnes. Virkelig kæmpe forarbejde. Og så sidder der en mand med detonation i hånden og sprænger, og så er det hele klar. Det hele er sprængt. På samme måde med Reach City her. Det er virkelig ligesom minearbejde. Det er jeres bønner, det er jeres forbøn, når I bærer sammen med folk og selv, der kommer til at bære det her projekt. Og det er dem, der går på gaden, dem, der fortæller, dem, der vidner og bliver uden. De skal egentlig bare lige springe, og så bliver folk frakst. Så vi håber virkelig på, at I vil tage det med jeres forbønder. Det går godt med teamsene, men vi savner folk også. Så, og det er ikke kun folk her fra byen. Man kan bo i huset hele ugen, gratis. Så, men folk også, hvis I kender nogen udenløs fra, som sagt, alle er der. Så vi håber på at se mange af jer også fra ugen. Med det navn, min sjæl fandt frelse, intet andet frelse kan, det har jeg fået lov til at opleve. Og det ønsker jeg sådan, at der må være andre, der også må få lov til at opleve. Jeg har også oplevet, at det at få lov til at tjene Jesus, det gør, at min tilknytning til Jesus bliver stærkere. I de perioder, hvor jeg ikke får lov til at tjene Jesus, der har jeg det ligesom klippen, at det får ikke lov til at trække ned i mit liv. Så det at få lov til at tjene Jesus, det er jo ikke, at det er bare dig på himmelvejen. Bøn. Der var engang en prædikant, der sagde, må jeg ikke få lov til at bede for dig, spurgte han en anden kristen. Så sagde han den anden kristne, nej, jeg er da ikke døende. Jo, du er i grunden døende. Og det havde han ikke set ham, den anden kristne. Vi er alle sammen døende på vej. Men han var ikke syg. Han havde ikke noget, han havde behov for at få bedt for. Dengang jeg var en ung dreng eller en knægt, der er jeg opvokset i en kultur og i et hjem, hvor man lagde de mindste ting frem for Gud. Helt ned i de små detaljer. Den kultur, den er jeg ligesom vokset lidt fra, sådan så vi skal faktisk være døde, inden vi går til Gud. Læg hele dit liv over i Guds hånd, og lad ham få lov til at være med i alle små ting. Det har jeg svært ved, og det må vi hjælpe hinanden til. Ja, og det er både små, store og små ting, vi har brug for forbund til det her projekt. Det er virkelig, der har været mange drøje ting i det,
men vi har også set, hvordan at, der er blevet banet nogle fantastiske veje. Lige nu, eller ikke lige nu, men sådan som det bliver, det er, at vi holder teltmøder hver dag i 28 fra mandag til fredag over på kirkeskolens fodboldbane. Og der kommer vi også til at stille toiletvogn og pølsevogn op, og fredag aften der bliver der gratis aftensmad, hvor der er Jesper Madsen dernede, han kommer med grillpølser, og Kurt Bøndergaard kommer med tilbehør. Og ja, det bliver rigtig godt. Og vi har også lige fået lov til at købt os ret til og få de der, I kender, de der store byskilte, vi har fire steder ind mod Skjern. Der er nogle gange, der står noget for Open Night og sådan noget. Så den nederste del af skiltet, det har vi fået lov til at klistre på, hvor der står Reach the City, Gud længes efter at møde dig. Og så står der plads og sted og tid. Og vi kommer også til at hænge lygtepæl op på lygtepælen. Plakater på lygtepælene i Skjern og omegn, så det bliver også rigtig godt. Men bed også for alle teamlederne. Der er mange, der knokler virkelig hårdt, og nogle de er måske sådan, ja, de giver virkelig det hele. Så bed for dem, bed om, at de må blive bevaret, og de må holde ud, og så endelig opmuntre dem, og ja, og give selv med noget støtte. Men vi har brug for masser af arbejde med nu. Så endelig med jer på et team. Jeg kan ikke få for mange, så det skal jeg gøre mange. Ja. Så har jeg lige lavet en ny hjemmeside nu her også. Den hedder vækkelse.dk. Og der ligger alle de videoer inde, som jeg før har henvist til, når vi har været rundt i menighederne. Så jeg der ikke er så fortrolig med Facebook og YouTube. I kan gå ind på vækkelse.dk, og så kan I se videoerne. Og I kan gå ind og læse mere om projektet, om de forskellige teams. Og vælger jeg på der ind under events, og så altså ind under alle fanen, der hedder events, så står der Reach the City, så står det der. Ja, er der nogen, der har nogle spørgsmål til det her projekt, og til ja, nogle ting omkring det, så... Kommentar. Ja, Christina? Kan I fortælle lidt om opfølgningsarbejde bagefter? Ja, godt du spørger. Der har vi fået Alfa til at følge op på dem. Alfa her i Skjern, som følger op på dem i efterfølgende. Men det er først halvanden måned efter ugen, at Alfa det starter, så fra den ugen og så til Alfa starter, der har vi en smågruppe, vi kører op, eller flere grupper, alt efter hvor mange der nu bliver, hvor at vi vil også i udvalget, vi vil være i, og så har vi spurgt nogen, som her også, om de vil være med i det her, og så køre bibelstudie med dem, eller læse bogen, der skal med Jesus sammen, og sådan. Så det er sådan det officielle, vi har. Udover det, så har vi også det, at man selvfølgelig, når vi som kristne er med i ugen, så kommer man, og så møder man en menneske, og måske så er det en fra en kirke, der lige får en god snak med en, og så er det naturligt, at den person selv vil sætte vedkommende med i kirke, og bevare relationen til den, og det kan også være en fra en anden kirke, så på den måde. Så det er det uofficielle, og dem håber vi også virkelig, at I vil benytte af, komme der i ugen og få nogle relationer med dem, der kommer, og så invitere dem med i kirke. Ja, så der er flere ting her, og vi håber, at det her, det ikke bare bliver en vækkelse, der sådan lige er begrænset til uge 28 skærm, men vi håber og tror på, at det er der, det starter, og vi får lov til at se greater things, større ting, den her by. Ja, og som der også blev sagt flere gange i aften, at det må starte blandt os kristne, at vi bliver fornyet og bliver tændt for Jesus igen. Så det håber vi både, at det vil ske op til, men også i mig. Ja, vi har sådan nogle flyers, vi giver ud til møderne der, som man kan skrive på til møderne, hvor man så skriver sit navn, sin adresse, sit telefonnummer, og så kan man sætte et kryds. Jeg vil gerne med i en opfølgningsgruppe efter ugen, eller jeg vil gerne med til en gudstjeneste, eller jeg vil gerne have et besøg. Og så bliver man så fuldt op på den måde. Og det er også typisk den relation, man har fået den aften til mødet, eller til gadeorganisationen, eller givet videre, som så sørger for at tage vedkommende med hen til en enkelt og sige, så skriver du bare lige under her. Det er ikke. Ja, Marie. Sebastian, jeg traf nogen forleden dag, som snakkede lidt om, at de ville da gerne ned lige og se, hvad det var. Det var så kristne. Og så tænker jeg lidt,
ja, det er da meget godt, men husk lige naboen. Mm. Altså fordi, at det er fint nok, at vi alle sammen bliver fornyet, men essensen af vel frelsen er vel at bringe nogen af hen og høre om Jesus, og hvad er han for en fætter, og hvad kan vi bruge ham til? Og mange kristne, de har det sådan mere eller mindre under huden, men det handler vel rigtig, rigtig meget om at også få fat i alle de andre. Så hvis holdningen er, at vi skal bare hen og kigge, hvad det er for noget, så er det vel lidt misforstået. Man skal helst have naboen med, eller i hvert fald skal man komme med åben hjerte, som man også er med. Du har forstået konceptet, kan jeg høre. Ja, men jeg tænker lidt, at det er fint nok, at jeg har forstået konceptet, men alle andre skulle egentlig også sådan lige have en reminder om, at og det kan du så bruge hjemmesiden og Facebook og alt det andet til lige at sige, det er fint nok, at I kommer og kigger, men husk lige naboen. Mm, lige præcis. Ikke? Fordi at der, ja, det er ikke en uge, der er målrettet kristne. Nej. I må gerne komme, også selvom at I ikke deltager, men det er en uge, der er målrettet ikke kristne. Og det er også en af grundene til, at vi kan sige, at det her det gør vi sammen på tværs af kirkerne, fordi at der er ikke nogen, som vi prøver på at tage til os med holdningen fra min kirke og sådan noget. Det handler om, at vi er sammen ud med evangeliet, og der skal ikke noget på eller noget fra. Det er bare evangeliet. Så inviter endelig jeres venner og familier med. Ja, det håber vi rigtig meget, at I vil. Fordi at personlige relationer, det er noget af det, der er rigtig effektivt. Så inviter jeres naboer og sige, hey, har du ikke hørt om det her projekt? Har du ikke set, hvad der står på byskiltet? Skal du ikke med her og prøve at se det? Tak for den kommentar. Men det er også planen, at vi skal rundt og dele indbydelser ud i hver eneste hjem her i Skjern. Og jer, som bor i en lomme, det ville da være fantastisk, hvis I indbyder jeres lomme. Så letter det også noget af vores arbejde, men det vil også være meget bedre, fordi jeg har det set før, frem for at vi kommer og banker på og siger, vi tænker jer at komme med her om i teltet. Så det vil være rigtig fint, hvis I vil tage jeres egen lomme og love, at der går jeg personligt hen og indbyder. Ikke bare på udsparing, men personligt hen og indbyder. Det vil være langt det bedste. Men I må godt lige henvende jeres mind, så, fordi så går vi ikke to gange. Det er mig, der står på det. Det vil være fint. Så. Der er nogen, der skal besøge mange gange. Ja. Men skriv. Ja. Alle informationer der. Der er ikke så meget mere at sige, tror jeg.